Ja, jeg hedder Mads Palsvig, og jeg skal jo have uddelt årets nytårstorsk. Kender du også det, at der er så mange kandidater, når man skal vælge årets nytårstorsk, så man kan næsten ikke vælge? Hvor skal man starte? Hvor skal man slutte? Politiet kan ikke finde 2,5 milliard kroner i dag. Det er jo sådan lidt bekymrende, når det er dem, der skal ligesom opklare forbrydelser. Vi har skat, som sender 12 milliarder afsted. Uden nogen som helst form for kontrol. Altså, hvordan kan det lade sig gøre? Så har du selvfølgelig Danske Bank-skandalen, hvor Danske Bank og Nordea, de har hvidvasket 1.500 milliarder kroner over en 10-årig periode. Meget belejligt, så dukker Brita-sagen jo så op, hvor hun har en kvinde, der har svindlet for 111 milliarder. Der var Danske Bank og Nordea godt nok heldige, fordi det tog jo sådan ligesom hele fokusen væk fra, at man måske skulle kigge nærmere på, hvordan det egentlig er, det hele vores pengesystem det fungerer. Så det er lidt nemmere at fokusere på en kvinde, der godt kan lide rideheste. Det er der så lidt flere historier i. Og lidt mindre farligt. Så er der jo så også gode penge, som jo simpelthen ikke kan få foden ind i munden nok, når de er på tv. Altså, jeg mødtes med Ole Bjerg i foråret, og sagde til ham, at han ikke godt kunne lade være med, når han er på tv, at give det indtryk, at hvis gode penge bliver introduceret, altså det som JFK, Jorden Fri Kundskab, det parti, jeg har grundlagt, kæmper for, og man ikke godt kunne lade være med at give ind det indtryk, at huspriserne vil kollapse. Og så sagde han på et klingende jysk, gud jo da, det skal jeg da nok gøre næste gang. Han fortalte mig ikke, at han skulle på tv på Fake News Danmarks Radio ugen efter, hvor han gik ind og gjorde præcis som han plejer. I kan sikkert finde det på Fake News Danmarks Radios arkiv, hvor der han sidder på tv og siger han, at huspriserne skal tilbage på 2004-niveauet. Hvis man gerne vil sikre, at der ikke er nogen danskere, der er interesseret i, eller ikke ret mange i hvert fald, der er interesseret i at få indført en pengemarkedsreform, så er det da det bedste, man kan sige i et land som Danmark, hvor der er så stor en del af befolkningen, der har et meget, meget stort realkreditlån. Så det er ikke skidesmart. Og i øvrigt så ved han udmærket godt, for han har nemlig både mødt og været med til foredrag med Frosti Sigurjonsson, som er politikeren på Island, som netop har forklaret, at pengemængden selvfølgelig ikke skal falde. I takt med de gamle penge, der er udstedt som gæld af bankerne, bliver udskiftet, så skal selvfølgelig Finansministeriet udstede tilsvarende pengemængde. Og så længe pengemængden er minimum uforandret, så falder huspriserne altså ikke. Det gør de ikke, og man kunne faktisk også fortsætte med at øge pengemængden hvert år. Og så sikrer man en stille og rolig stigning i penge i huspriserne i stedet for. Så Ole Bjerg er helt klart også nomineret, men den sidste kandidat er jo nok den største. Det er jo Søren Pape, vores justitsminister, som i oktober, den 10. oktober kommer frem med et lovforslag, som er til behandling i Folketinget, om at alle, der kritiserer NATO, skal i fængsel i 12 år. De må virkelig være ved at være bange. Jeg vil da gerne lige have lov til at kritisere, at NATO bombede Serbien med uranium-depleted bullets, så de dør af cancer dernede i tusindvis. Jeg vil også gerne have lov til at kritisere NATO, at de har tæppebombet Irak og slået 1,5 million mennesker ihjel, overvejende kvinder og børn og civile. Jeg vil også gerne kritisere NATO, at man har tæppebombet Gaddafis man-made river, slået 250.000 mennesker ihjel i Libyen. Hvorfor fløj man ind over ørkenen og ødelagde den kæmpe flod, som Gaddafi havde lavet? Man havde fundet en masse vand under Sahara. Hvorfor bombede man det med uranium-depleted bullets igen? Plus den fabrik, der producerede reservedele. Altså, det vil jeg gerne have lov til at kritisere. Og lovforslaget er så blevet modificeret, fordi der trods alt var, specielt fra udlandsk side, specielt russisk side, der gav man virkelig udtryk for, at det var dybt fascistisk, det Danmark de gjorde. Så jeg vil gerne have lov til at sige, at det var et svært valg i år, men, og der var mange kandidater, der er mange flere, men jeg har ikke tid til mere, men jeg vil gerne have lov til at give på vegne af JFK, Jorden Fri Kundskab, årets nytårstorsk til fascisten, teknokraten, banksteragenten, globalisten, den ekstremt ulækre Søren Pape. Godt nytår, fordi 2019 bliver året, hvor der bliver lavet et retsopgør i USA, det er jeg ret sikker på, så der kommer til at komme efterdønninger helt ind i Danmark. Og det bliver året, hvor banksterne og globalisterne de er færdige. Det glæder jeg mig til. Det bliver et fantastisk år.